Så er vi klar til den sidste screencast, vi laver. Det er om programmet Screencast-O-Matic. Adressen er heroppe, screencast-o-matic.com. Og om lidt så skal vi høre lidt om, hvad dem, der har lavet det, egentlig synes er vigtigt, og hvordan det fungerer. Det foregår på engelsk, derfor er jeg med her, hvis der nu skulle være nogen, som ikke lige kunne forstå det. Men nu ruller vi i hvert fald ind på den her hjemmeside, og i princippet kan man bare trykke på Start Recording. Så er man i gang. Nu ser vi lige, hvordan det foregår. Welcome to screencast-o-matic.com. With just one click, you can bring up our screen recorder, which you can drag and resize to record anything on your screen. Her ser I det her, hvad hedder sådan noget? Her, hvor man kan styre optagelsen. Det er optag-knappen. Det er mikrofonen. Hvad for en mikrofon vil man bruge? Her er det level på mikrofonen. Her er det, hvad for et område af skærmen, man vil optage. Og her kan man vælge kamera, og her slukker man. Vi kører lige filmen lidt igen. You can also choose from some standard recording sizes, including HD sizes, which are great for YouTube, or you can record full screen as well. You can choose the microphone that you'd like to use on your computer, and also adjust the recording volume using our auto-adjust feature if you'd like to get the optimal recording level for your screencast. If you'd like, you can also record from a webcam. Click the record button when you're ready to start. 3, 2, 1. All action inside the frame will be recorded. 3, 2, 1. Så kører vi. Og den kan som sagt optage alt, hvad der er på skærmen, og man kan lave skærmen stor og lille. Det er fuldstændig op til jer, hvad I har lyst til. You can pause and restart if needed, or ja. Click done when you're finished. This brings up a window where you can choose to upload the. Man kan trykke pause under optagelsen, hvis man sidder og venter på noget, eller man kan bare trykke, stop. Eller man kan vælge at trykke alt og p, så pauser man, og så kan man trykke på, knappen done. Så er man færdig, så kommer det her preview billede op her. Her kan man vælge, og hvis man er logget ind, uploade den til Screencast-O-Matic hjemmeside, uploade direkte til YouTube i HD, eller man kan gemme filmen på computeren, sådan så, at man kan gemme det, og så bruge det videre derfra. Det er helt op til jer. Jeg håber, at I kan bruge det, ellers så skriver I bare, så skal jeg nok hjælpe jer. God fornøjelse.